Det hele begyndte med en kærlighed til blomster og en idé om, at virksomheder de fortjener smukke omgivelser uden spild, besvær eller binding. I dag er vi et dedikeret team med afdelinger i både Jylland og på Sjælland, og vi leverer naturtro silkeblomster til virksomheder over hele landet. Hver buket bliver håndbundet af vores florister og leveret direkte til døren. Når måneden er gået, skifter vi den ud med en ny og tager den gamle med retur, så den kan rengøres og genbruges. Det er cirkulært, ansvarligt og smukt, og samtidig helt uden binding. Det handler om at skabe liv, stemning og velvære i jeres rum, uden I skal tænke på det. Vores løsning er både allergivenlig og CO2-venlig og op til 75% billigere end friske blomster. Men vigtigst af alt, de skaber glæde hver eneste dag. Vi tror på skønhed med omtanke, og vi sender gerne en buket forbi. Helt uforpligtende, så I selv kan mærke forskellen.